Hej, mit navn er Lise. Jeg er 40 år gammel og bor i København med min søn Konrad. Jeg kunne rigtig godt tænke mig jobbet som booker og agent hos Sleep Management. I min knap 4 år hos Loyal sad jeg i deres marketingteam og arbejdede med branding i divisionen for deres professionelle produkter, hvor jeg var med til at koordinere og planlægge og eksekvere alle deres marketinginitiativer og aktiviteter som lanceringer og events som fashion shows, hvor jeg arbejdede på tværs af organisationen med det øvrige marketingteam, PR, og eksterne interessenter som fotografer, modeller, make-up-artister på nordisk og lokal plan. Jeg går meget visuelt til mit arbejde, og var derfor også med til at formgive og opsætte det visuelle udtryk på deres kampagner og lanceringer i løbet af året. Hos Julie Sandlav havde jeg egentlig nogle parallelle funktioner. Jeg var showroom-ansvarlig, hvor min primære rolle var at vedligeholde og pleje eksisterende relationer i hendes brand ånd. Udover det var jeg en del af hendes PR marketing team, hvor jeg var med til at tilrettelægge og planlægge hendes aktivitetsplan for de digitale aktiviteter på de sociale platforme. Jeg var med i udarbejdelsen af pressemateriale og med i planlægningen og eksekveringen af alt øvrig PR og marketing. En stor del af min rolle hos Loyal, såvel som Julie Sandlav, var også at opbygge og vedligeholde nye som eksisterende samarbejdspartnere, var med til udarbejdelsen af alt pressemateriale og var med at tilrettelægge og planlægge den årlige lanceringsaktivitetsplan.